Jag älskar älgar, ABBA och Systembolaget. Jeg elsker dyr og natur. Det har jeg gjort, siden jeg var en lille purk på bare 2 år. Og min første VHS-film var Peter Plys og Junglebogen, der i den grad lærte mig noget om dyrenes mangfoldige verden. Desværre er dyrelivet på vores klode truet, fordi at vi mennesker spiser alt for meget kød. Men på den anden side, jeg elsker jo en dejlig stor hakkebøf med tyk brun sovs, så det kan man kalde dobbeltmoral. Ikke sandt? Men ikke desto mindre skal jeg møde min rigtig gode ven Jonas, og han er uddannet biolog og kan om nogen fortælle mig en ting eller to omkring natur og klima. Så følg endelig med. Jonas, da vi to mødtes, der arbejdede du jo på Zoologisk Museum. Så kan du fortælle os, hvad laver du nu? Nu er jeg ansat som forsker på Københavns Universitet, som faktisk er det samme sted som Zoologisk Museum. Men i stedet for at være formidler, som jeg var dengang, så arbejder jeg nu med naturbeskyttelse og hvordan vi bedre og mere effektivt kan beskytte naturen fra menneskelige påvirkninger. Jonas, nu er det jo sådan, at både David Attenborough, Greta Thunberg og endda Sebastian Klein har alle tre, hver især uafhængigt af hverandre, været ude at sige, at hvis hele klodens befolkning var vegetar eller veganer, så ville klimaet selv ikke være så belastet, som det er nu. Kan du fortælle os, hvad menes der med det? Men det har de jo fuldstændig ret i. Hvis den mad, vi gror rundt omkring i verden, først skal gennem et dyr, og så skal spises af os, så skal der bruges meget, meget mere areal til landbrug for at dyrke den mad, vi spiser, end hvis vi bare spiser, hvad kan man sige, planterne direkte fra jorden. Så når vi lader det køre gennem et dyr, så er der et kæmpe, kæmpe stort spild. Så det vil altså sige, Jonas, at en klassisk dansk familie på mor og far og 2 børn, hvis de hver især skal have 4 hakkebøffer, så vil det jo kræve, at man skulle lige fælde nogle træer for at... Lige præcis. Det er jo sådan, så i Danmark, der er der faktisk ikke nok areal til at fodre alle de grise, vi har herhjemme. Så en stor del af den mad, som grise får i Danmark, den kommer fra Sydamerika og andre steder. Og der bliver de så nødt til hele tiden at fælde mere og mere regnskov for at udvide landbrugsarealet, så de kan producere mere og mere soja til danske grise. Ellers er der simpelthen ikke nok mad til dem. Ej, Jonas, det som jo... også lidt skræmmer mig ved det her, det er, at jeg jo i den grad kødspiser. Altså, jeg elsker jo at starte sådan en, for eksempel en kyllingbøf med smør og karamelliseret løg, men altså, jeg har i en periode prøvet at spise plantebøffer. De smager udmærket, men jeg tænker også, Jonas, det har også så meget med vaneændring at gøre for os mennesker. Det har det. Altså, for det første, alt kød er jo ikke det samme. Og sådan noget som kylling er meget, meget bedre end for eksempel sådan noget som ko eller sådan noget som får. Så bare allerede at begynde at spise lidt mere kylling i stedet for at spise bøffer, røde bøffer, så har man allerede gjort en meget, meget stor indsats. Og det er jo heller ikke nødvendigt, at man alle bliver vegetarer. Men at tænke lidt over, hvor meget kød man spiser, og man kan spise lidt mindre, det vil absolut hjælpe meget på situationen. Hold da op. Ikke for at lyde som total veganer, fordi det tror jeg aldrig, jeg bliver, men det, der jo også er lidt uhyggeligt at tænke på, det er, at grise er jo super intelligente, og når de bliver kørt til slagteriet, de kan jo godt fornemme, at de sidste vers er ved at blive sunget. Ja, det kan de sikkert, og bare den tid, der er inden, de kommer til slagteriet, er jo heller ikke ligefrem specielt nydelsesindhold, så det er da bestemt ikke noget sjovt liv for en gris, inden den så skal ende med at blive slået ihjel og spist af os eller andre.
Det er der ingen tvivl om. Så fra et dyrevelfærdsperspektiv er der jo også en god grund til at overveje, om man kan reducere kødforbruget. Ja, for Jonas, så også det der med kød. Nu har jeg jo på Netflix en dokumentar, der hedder What the Health. Og det der med de ressourcer, som vi menneskers kroppe har brug for at producere, der siger de jo på et tidspunkt i dokumentaren, undskyld kan jeg se, hvis jeg spoiler, jeg er ked af det, jeg er nødt til det, men der siger de jo på et tidspunkt, at hvis man kigger på en kat for eksempel, dens tarmsystem og tandsæt er jo netop bygget til at fordøje kød med, hvorimod vi mennesker selvfølgelig kan vi jo godt spise kød, men vi er jo faktisk mest designet til at spise planteføde. Ja, altså vi er jo det, man traditionelt vil kalde omnivorer, og det omni betyder alt. Altså, vi kan spise hvad som helst. Så der er ikke nogen tvivl om, at det kan man aflæse stadig i vores tandsæt, at vi har ikke de der kæmpe store hjørnetænder, som bliver brugt til at ligesom, hvad kan man sige, fange byttet ofte, og som vi jo stadig ser hos mange af vores slægtninge i de store aber. Wow. Okay, der fik jeg lige noget at tænke over. Det håber jeg også, I ser og gjorde. Og med disse ord vil jeg gerne sige tusind tak til dig, Jonas. Det var en fornøjelse. Det var det også fra vores side i den grad. Og tak til jer, fordi I kiggede med.